Vi tager lige et take til først. Okay. Jeg skal også stå. Ellers skal jeg bare stå sådan her lidt også. Altså, ja, det kan folk ikke se. Nej. Så bare sådan her. Folk kan jo ikke se efter. Så er det lige stå. Det ved folk også bare ikke. Og vi prøver lige quiz. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stå med min arm. Jeg filmer nu. Okay. Jamen helt perfekt. Er du klar? Sådan der. Er du klar? Ja, jeg er klar. Fedt, mand. Nej, det var jeg ikke. Så er du klar, du. Hej, mit navn er Nicolas. Mit navn er Chris. Velkommen til. Nej. Sådan. Vi prøver lige igen, okay? Ja, lad os prøve. Og cut. Prøv lige igen. Du skal grine om det. Det her, det kunne blive væk lidt det værste ved det. Okay, jeg er klar nu. Jeg er klar nu, Chris. Jeg er klar for helvede. Jeg er også klar, mand. Jeg tror, du var meget, der ikke var Du kigger på mig, mand. Jeg er klar. Jeg kan ikke lade være at grine, når vi står sådan her, mand. Okay, jeg er klar nu. Jeg skal lige ned her, sådan her, så jeg er okay. Sådan. Okay, vi kører nu. 2 sekunder, mand. Jeg er varm, ikke? Puh, jeg er helt varm, mand. Jeg skal lige koncentrere mig 2 sekunder. Ja. Så er jeg klar. Nu. Klar. Du skal nu bare stå på den der. Så kan jeg sætte mig på knæ. Sætte mig på knæ på fat på det. Okay, jeg kommer gående ind, og så kører jeg min rolle. Okay. Det er bedre. Ja. Fuck, jeg får det varmt lige pludselig. Sindssygt, mand. Håber ikke, man får med. Ja. Er du klar? Ja. Du står bare klar, jeg kommer ind, og så kører jeg min rolle, okay? Det var 100%. Fedt nok. Og vi skal ikke grine. Nej. Så bliver det en rigtig lang dag, det her. Jamen, det bliver det. 3, 2, 1, nej. Hej, mit navn er Nicolas. Mit navn er Chris. Vi er sindssygt glade for at kunne byde dig velkommen til Det veganske køkken. Sådan, Chris, mand! Hvem er jeg? Så står jeg og tænker, jeg kommer ikke i gang, når jeg tager det, okay. Hvem er jeg? Jeg er pædagogstuderende, og... Så prøver vi at tage en sidste gang, ikke? For jeg tror, nogle af de gange, der glemmer jeg simpelthen nogle gange at smile, fordi jeg koncentrerer mig så meget, hvad jeg skal sige. Nu tager vi lige en gang, hvor vi bare tænker på, at vi bare skal smile hele tiden, okay? Nå ja, selvfølgelig. Og så ved vi, at det bliver sikkert dårligt, det bliver godt lavet i dag. Vi tager bare, okay? Hvem er jeg? Det er jo fucking svært. Jeg skal nok tage det igen. Det er bare, du får grine der, så kan jeg ikke komme videre, mand. Hvem er jeg? Godt spørgsmål. Ej, der var god, men så skulle jeg til at sige mit navn er Nicolas. Nej, sidste gang. Hvem er jeg? Jeg kunne ikke stille dig derovre. Du er først, du spørger. Jeg står og kigger på det der, du står der. Sorry. Okay, sidste gang. Jeg filmer nu. Okay. Så går jeg. Jeg kan vist lige gå ind. Jeg laver lige en gå ind, så går jeg. Ja, ja, du går. Vi er en traditionel... det er svært ord, det der. Vi er en videoblog, der baserer alle vores videoer... Nej, fuck. Ja, vi kører bare ikke. Jeg kører min igen så. Vi er en traditionel blog, der baserer alle vores videoer... Fuck, hvorfor skal jeg basere igen? Basere? Du sagde traditionel. Ja, det var det, du siger. Traditionel. Det skal du ikke sige jo. Nej, det er rigtigt. Videoblog. Ja, Nå, okay, jeg er ikke næste, der kan bare godt. det vil jeg gerne. Vi. Okay, det bliver sådan noget sang til det her. Vi er træn. Yes. Tag sidste gang, så bør jeg. Vi er en traditionel blog. Nej, jeg tager det igen. Jeg får mit blik, det flakker rundt, men nu skal jeg lige tage det igen. Vi er en traditionel blog. Jeg siger det for hurtigt. Det var det sidste gang, okay? Nu sådan der. Vi... Det er mega langsomt. Sidste gang, nej. Nu kører den, Chris. Jeg kører kun nu. Jeg kører kun sidste gang nu. Nej. Vi er en Okay, jeg skal lige huske at kigge på den. Nico, hvad fuck, Nu man? kører den. Og nu kører den. Sidste gang, Nico. Okay, nu kører den. Okay, 7 gange. nu kører den. Nu kører den. Og jeg har bare lavet den god nok, det er det værste. Okay, jeg tager den sidste gang. Nu kommer den. Vi er en traditionel blog med en masse lækre og simple opskrifter lige til at gå til. Fuck, hvor meget det, mand! Okay, jeg gør den.
ved ikke, hvorfor jeg skal have det der gå. Jeg går nu. Nu kommer den. Action. Vi er noget helt nyt. Vi er nemlig en online... Kan man se mine hænder? Ja, man kan. Nej, du skal ikke være bange for det. Jeg er bange for, at ikke se mine hænder. Vi er noget helt nyt. Vi er nemlig en online tv-serie. TV-kanal. Vi er noget helt nyt. Vi er nemlig en online tv-kanal, der kommer til at gå live over hele sommeren i vinter. Og så fucking kører jeg på den videre, man. Vi er noget helt nyt. Du er lige nødt til at gå helt langt. Du kommer ikke helt langt ud af kameraet. Nu går ned. Vi er noget helt nyt. Vi er nemlig en online tv-kanal, der kommer til at sende en masse live tv-serier. Glæd dig. Og så bliver jeg lort resten af tiden. Du kan huske, hvad du skal sige? Nej. Ja, måske. Vi kigger, og så smiler vi samtidig. Okay. Hvad skal det så? Den filmer nu, tror jeg. Kan man se os, det håber jeg. Det håber jeg i hvert fald også. Kan man godt. Husk dine hænder, hvis du har maskinen ikke holdt op, ikke? Jo, det er heroppe omkring hovedhøjde. Ja. Nå ja, men altså. Husk kameraet der. Jamen, det er dig, der starter. Ikke? Nej, det er dig. Ja, det er mig, der starter. Det er dig, der skal starte med at sige det. Jeg er vant til, at det er dig først. Nå, okay. Jamen, 2 sekunder. Action. Jeg skulle så klippe mig det. Det var godt. Hold op. Okay. Du skal bare sige 5 ord. 6 ord. Okay. Der blev bare talt nu, mand. Der kom bare en bølge af varme lige pludselig. Skal du lige have lov til at trække vejret? Jeg kan slet ikke. Det var... Altså, du skal bare... Det er egentlig meget kedeligt, det du skal sige. Og du er altid velkommen til at kontakte os. Ja. Så du er altid velkommen til at skrive til os, eller til at fange os på Facebook. Det var det der med at hoppe ind sådan, I kan kontakte os nu. Vi skal bare være, du ved, vi skal være casual, ikke? Vi skal være... Der er mange målgrupper, der kigger på os, jo. Ja, det er altid velkommen til at... Det må ikke være for fjollet her. Det skal bare være roligt og sjovt og grine og smile. Ja, okay. 3, 2, 1... Nu! Hvis du har lyst eller har nogle spørgsmål, så er du altid velkommen til at kontakte os på Facebook. Nej, det er det. Jeg er ikke ude for helvede, mand. Jeg skulle lige til at snakke, så jeg gik det ud, mand. Du skal blive der, Jesper, helvede. Nå. Ja. Nu er vi klar igen. Anden optagelse. Ja. Action. Hvis du har lyst eller har nogle spørgsmål, er du altid velkommen til at skrive til os inde på Facebook. Godt. Den må jeg sige Facebook på. Facebook. Skal jeg have den på Facebook? Skal du have den i Facebook? Ja. Okay, jeg var stadig klar. Jeg skal ikke med i optagelserne fra klippet. Jeg skal ikke med. Facebook, det er ikke med. Okay. Action. 3, 2, 1, kom så. Jeg ved ikke, det er meget let, du skal sige. Det er den sætning. Simpelthen, den må jeg skal starte. 2 sekunder. 3, 2, 1. Har du lyst eller nogle spørgsmål, så er du altid velkommen til at skrive til os ind på vores Facebook-side, Det Veganske Køkken. Så er det dig, Nico. Jamen, undskyld, du triggede mig. Kan man sige, har du lyst, eller har du nogle spørgsmål? Det ved jeg sgu ikke. Det kan du ikke sige. Har du lyst, eller har du nogen? Man kan ikke sige. Er I i tvivl, eller har I nogle spørgsmål? Er det ikke? Det kan man sige. Er I tvivl? Ja, det kan du godt sige. Du kunne ikke sige det andet, det du sagde. Det lød lidt, sorry, det lød lidt mærkeligt. Du var god. Action. Cut. Nu kør. Er I i tvivl, eller har I nogle spørgsmål, så kan I altid skrive til os inde på vores Facebook-side. Og her til allersidst vil vi ønske jer en rigtig god fornøjelse.
Okay, vi skal lige kigge på den sangside. Jeg stod sådan her og ventede på, at du kiggede. Jamen, jeg kiggede for tidligt, og så var jeg lige kigge væk, og så kigge igen, så kiggede jeg på scenen. Hey. Okay, vi tager det lige igen. Yes. Nå, for starten af for mig. Ja, det er rigtigt. Vi kører nu. Ned den. Okay. Nu. Hvor træk den op. Det var sådan noget. Nu glemte jeg helt, hvad jeg sagde først. Er I tvivl godt, det sådan var. Og kør. Er I tvivl, så skriv til os ind på vores Facebook-side. Nu skal du også skrive på hjemmesiden til det her video, ligger mig i. Ja. Okay, 2 sekunder. De sidder og ser den på hjemmesiden. I må kun skrive på Facebook. Vi svarer ikke herinde. Sorry. Ej, det er no-go. Vi svarer ikke. Vi gider lidt. Okay, 2 sekunder, mand. Hallo. Ja, nu skal det være der. Fuck up, Christoffer. Nu venter. Så er vi færdige. Prøv at tænke på, at vi er færdige med første klip her, og det er det længste, mand. Ja. Det andet, det er nemt. Nå. Okay. 3, 2, 1. Er I i tvivl, så kan I altid skrive til os her eller inde på vores Facebook-side. Og til allersidst vil vi ønske jer en rigtig god fornøjelse i det veganske køkken. Hvor lyder det godt, mand! Bro! Jeg siger det der med... Ser det mærkeligt ud, så gør sådan her? Eller skal jeg gøre sådan her? Jeg kan gøre det til dig, vel? Det ser mærkeligt ud, det der. Hallo? Dobbelthånd. Den der. Hey! Hey, stop! Hallo? Okay, er du klar? Hallo? Ja, jeg er klar. Okay, jeg kører bare lige min. Yes. Prøv at kigge ind i kameraet. Er du på, eller hvad? Der. And this is how I do. Kaster håndtegn her. Jeg håber, jeg... Prøv lige at se, om jeg er med i billedet nu. Hurtigt, lige hurtigt. Jeg ved ikke, om du står i som før. Jeg er på. Klar? Ja. Ikke grine nu på. Nej, jeg er på. Okay, husk at kigge i kameraet. Så Ja. kigge en lille dreng, man kigger. Jeg er så på. Okay. Nej. Er du klar? Ja, nu er jeg klar. Okay, vi tager den sidste gang. Det er fint. Klar? Jeg er klar. Hvis du ser denne video... Og jeg var mega glad. Hvis du ser denne video, Så har du hørt mit kald. så er du helt 100% på røven. Så er det godt, at du har hjælp, hva'? Nego hjælp. Okay, prøv lige igen. Okay. Hvis du har set... Okay. Yes. Altså, du ved godt, hvad jeg gør det her, det kommer mere med ondt i hånden. Klar. Hvis du ser denne video, så betyder det måske, at du er i tvivl, eller har brug for hjælp med en opskrift. Skriv endelig til os. Skriv dit navn, din e-mail og dit spørgsmål lige ned under. Vi svarer så hurtigt vi kan. Men du kan også kontakte os På Facebook. For der svarer vi også hurtigt. Ja, det er fint, jeg skulle sige et eller andet. Men det kan jeg klippe fra, det er helt fint. Okay, vi tager den sidste gang. Nego, hvad fuck?